Lokalradio Jylland, du taler med Lulu. Jeg er træt af din snak om besindighed, Lulu. Jeg, jeg siger jo bare, at, at vi lige skal, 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 skal tage den lidt med ro, før, F -f -før vi drager konklusioner. Vi er på vej ud til her, mand. nu får gør gøre kort proces. Og du er enten med os, eller imod os, Lulu.